Dag, mit navn er Per Bak. Jeg laver programmet til Elektronikmessen i Odense fra den 6. til den 8. september, hvor vi har mulighed for at lave en præsentation af en masse spændende udstillere, og derudover laver vi også en masse spændende konferencer. Den kombination er perfekt, fordi indgangen fra udstillerne er jo selvfølgelig, at der er fokus på det faglige, og for det faglige er det vigtigt, at man efterfølgende kan få noget mere information om de ting, man lige har siddet og hørt om. Så derfor har vi fokus på Internet of Things, et meget, meget hypet område, et vigtigt område, et marked, der er ved at være modent. IBM, Microsoft, Intel, 3 stærke keynote speakere kommer og starter ud for at fortælle, hvordan de ser det marked her. Vi har masser af udstillere, der kan fortælle mere. Vi har 60 indlæg, der fortæller om, hvordan ting inden for elektronikbranchen bare bliver ved med at udvikle sig. Det er en vækst, der er uhørt i forhold til, hvad vi har set tidligere. Vi har Industri 4.0, vi har robotteknologi, vi har smart teknologier, og så har vi også 2 produktionslinjer, der sætter fokus på produktion i Danmark. Hvad er muligt, og hvad er ikke muligt, og hvad vej skal vi gå for at nå et mål, der gør, at vi fremadrettet kan producere i små og også i større mængder, således at det kan betale sig. Teknologierne er ved at være der, priserne er ved at være der. Vi venter kun på dig. Kom over og se den her messe, som er helt unik. Få viden med hjem. Få muligheder for at skabe nogle gode forbindelser. Se nyheder. Odense Kongresscenter lægger hus til. Vi glæder os til at se dig.